Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi er kommet til vers 125 i kvindernes kapitel, og jeg læser videre. Den siger sådan her: Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allah den nøje og barmhjertiges navn. وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. Men den, der handler retfærdigt, det være sig mand eller kvinde, og er troende, sådan skal indgå i haven, og der skal ikke gøres dem den mindste uret. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Og hvem har en skønnere religion end den, der helt underkaster sig Allah og handler godt og følger Abraham, den oprigtiges religion? Og Allah tog Abraham til ven. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُحِيطًا. Og Allah er alt, hvad der er i himlene og hvad der er på jorden, og Allah omfatter alle ting. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنْ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ الَّتِي لَا تُؤْتُونَهُنَّ مَا كُتِبَ لَهُنَّ وَتَرْغَبُونَ أَنْ تُنْكِحُوهُنَّ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الْوِلْدَانِ وَأَنْ تَقُومُوا لِلْيَتَامَى بِالْقِسْطِ وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِهِ عَلِيمًا. Og de spørger dig til råds om kvinderne. Sig, Allah giver jer en kendelse angående dem. Og det gør også det, som er forelæst jer i bogen om de forældreløse piger, som I ikke giver, hvad der er foreskrevet dem, og som I dog søger at ægte, og om de svage blandt børnene. Og han pålægger jer at handle retfærdigt over for de forældreløse, og hvad I gør er godt. Det er Allah visselig vidne om. وَإِنْ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْحُ خَيْرٌ وَأُحْضِرَتِ الْأَنْفُسُ الشُّحَّ وَإِنْ تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا. Og hvis en kvinde frygter dårlig behandling af sin ægtemand eller ligegyldighed, så skal der ikke hvile nogen synd på dem, om de forsoner sig indbyrdes, og forsoning er det bedste. Men mennesker er tilbøjelige til gærighed. Men hvis I handler godt og er gudfrygtige, så er Allah vel vidende om, hvad I gør. وَلَنْ تَسْتَطِعُوا أَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ وَإِنْ تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورٌ رَحِيمًا. Og I formår ikke at handle fuldt ligeligt mod jeres hustruer, selvom I også ønsker det nok så brændende. Men hvis ikke den ene jeres fulde opmærksomhed, så I lader den anden svæve i uvished, men hvis I forsoner jer og handler ret, så er Allah tilgivende og barmhjertig. Tak for nu. På gensyn.